You big disgrace. We will rock you. Fuck you. Skibet sang ude for mit klint. Han kom en kæmpe meteor og slog hans skib til pindebrænde. Og bølgerne, de sprøjtede, og han var ved at drukne. Men han så et lys, kom oppefra, og han vidste, han var reddet. Vores skipperven, han bliver næveklemt, han var en tapper sømand. Vores skipperven, han bliver næveklemt, han var en tapper sømand. Og på bredden stod en jomfru og reddede ham i land. Hun var flere undtagsmand, hun var jo ondskaben selv. Ja, det gik god galt, hun var katibal, og hun puttede ham i munden. Hun har lang patter. Og puttede ham i gryden. Og stikkede sig om munden og grinede. Ha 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 ha. Liv. Vores skipperven. Stop i stedet. At være 16 år. Ja, at være 16 år. Er det også sådan, han ligger med dig om på så? Ej! Hallo, lad være med at blande mig ind i jeres pornosnak. Jeg kan ikke håndtere det. Nå. Ikke det der zoom nu der. Ja, billedet. Hallo, jeg prøver lige på at holde balance her. Hallo, drejer, kom og gyng med mig igen. Jeg har en guitar i hånden! Det skal du kalde det. Hallo, prøv at tage den her side. Så sjovt at spille, mand. Go play. En hånd på guitaren, en hånd på trommen. Så er han Super Jannik. Den 16-årige Super Jannik. Med 16 kræfter. Jeg tror Der kan tale 16 sprog. Gå ind i Netto, så filmer det hele vejen i Netto. Ja, skal vi gøre det? Gør i Netto der. Lad os gå ind i Netto. Jeg alligevel også have noget morgenmad eller noget. Ja, vi går ind i Netto med is. Undskyld, morgenmad, ved du godt, hvad Som frokost. To i Skælskør. Så aftensmad. Så er der 2 i Skælskør. Nu til Netto. Den vej for helvede. Løbe ind i Netto. Nej, vi må ikke løbe. Skal vi løbe på de andre? Ja. God idé. Hallo. Jeg tror, jeg skal dreje her. Et hul er et hul. Så er det rygter. Jeg drejer. Hallo. Hvad vil de andre af?